Per Christensen, og jeg er 38 år. Jeg er gift med Susanne og har 2 drenge, Jon og Jakob. Jeg er i skolebestyrelsen og engageret i det lokale, og så arbejder jeg fuldtid som økonomirådgiver. Jeg vil gerne vise lidt om, hvem jeg er og hvad det er for en baggrund, jeg har. Jeg synes, vi skal starte med at prøve at tage op på den skole, jeg selv har gået på, og som jeg har været formand for det seneste år, hvor vi har kørt en kamp om at få lov at bevare skolen. Den endte med at blive lukket, men det har betydet rigtig meget for mig, at vi stadigvæk er aktive herude, og at vi melder os på banen, når der er noget, som bliver taget fra os. Jeg er nok gået meget fra at have de meget blå EU-sokker på og se de store linjer til, at som familiefar og skolebestyrelsesformand, så må jeg bare sige, at det lokale nærdemokrati og den hjælp og den saltvandsindsprøjtning og kunstig åndedræt, de samtidig skal have, det er nok det, jeg synes kunne være rigtig spændende at komme ind og kæmpe for. Altså eksempelvis kæmpe for retten til fælles ledelse mellem børnehaver og skoler og få nedbrudt alle de der regler og bureaukratiske forhindringer, der kan være for, at man kan tænke sund fornuft i stedet for at tænke i kasser. Så var jeg derinde. Så kører vi ned til Bernstorff Efterskole, hvor jeg har gået på efterskole. Det gør vi, fordi sådan uden sidestykke mener jeg, at det har været det mest centrale sådan, i min egen udvikling. Jeg vil bare sige, at hvis der var nogen af jer, der sådan, skulle have lidt bal hernede, så vil jeg gerne komme her de her uger her. Ja. Det kunne jo være, at jeg skulle kigge ned og sådan, bringe folketingsvalg hernede på skolen en gang i løbet af de næste 14 dage. Ja. Så hvis du nu siger kl. 13, så kan vi lige aftale det, hvis lige snakke med de 2 andre der også. Selvom jeg er venstremand, så behøver man jo ikke nødvendigvis at være enig i alt. Og den måde, som det kører i øjeblikket, hvor man har en ensidig fokus begge steder af Folketingssalen på, at man skal hurtigt igennem, og alt andet end at komme ud på arbejdsmarkedet hurtigst muligt med en høj uddannelse af spildtid. Vejen til uddannelse, vejen til at få gløden og engagementet og tage initiativet i det lokale. Og ja, det fødes måske også af nogle oplevelser, som er det, som man kalder spildtid, som jeg kalder kvalitetstid. Ja. Tak. For mig er der altså ikke en modsætning i at se værdien i det nære demokrati, kæmpe den nære sag, og så stadigvæk kunne sætte det ind i en samlet fortælling, hvor man ikke ender som sognerådspolitiker og populist, og en, som man ikke kan bruge til noget som helst. Det er vigtigt for Fyn, hvis man stemmer mig ind, at jeg er en person, som kan skabe vækst og udvikling på hele Fyn, og at vi har en samlet fortælling og fortælle inde på Christiansborg til alle dem, som kæmper om nøjagtigt de samme ressourcer og den samme sag for deres område.